jeg en laks. Er det rigtigt? Ja, en slags. Han kusine, som hedder Hitsu. Ja. Hende vil jeg gerne besøge. Kina. Hvordan kommer man til Kina? Nemt nok, svarer Svante. Vi graver bare et hul tværs gennem hele jorden, så ender vi på den anden side, og der ligger Kina. Det tager selvfølgelig lang tid, kan du nok forstå. Jamen, vi hjælpes ad, siger Gry og løber hen i sandkassen efter en spade. Så er det herovre. Du er ret god. Okay. Snart er det helt i fuld gang. Svantes forbåder. Snart er der fuldt gang i den. Svantes forpoter går ligesom trommestikker. Og så er det der. Og Gry Gammer, som hun kommer til at svede. Men ned kommer de da til sidst. Kan man ikke se gennem mere. Kan man ikke se dem mere? De arbejder i timevis, synes Gry. Og pludselig bliver der lyst i deres tunnel. Nu er vi der op af hullet. Nu er vi der, siger Svante og springer op af hullet. Skal vi tage en side mere? Så tager vi det sidste side, så er det sengetid. Den der to? Ja. Starter du hernede? Den her. Ja. Så når du har læst det, så er det sengetid. Lytter Simon efter? Det ved jeg ikke, men jeg lytter efter. Hvad? Jeg smiler. Svante. Tilfreds. Gry ser sig om. Det lader virkelig til, at de er i Kina. Hun sætter sig. Der er masser af mennesker i den smalle gade. De kigger alle sammen efter den lille pige, som rider på den kæmpe store hund. Sådan noget har de aldrig før set i Kina. Det er rigtigt. Det var, du skal sætte dig bedre op, skat. Sådan der. Så er det derovre. Skal vi stoppe nu, skat, hvis du er for træt? Svante og Gry går rundt i lang tid, uden at møde en
eneste hund. Til sidst må de spørge en lille dreng, om han kender Kutsi. Hitsu. Nå, Hitsu. Top der. Hvad var det? Hitsu. Det er jo... Hvor var det, vi nåede til? Du læste der. Til sidst spørger de en lille dreng, om han kender Hitsu. Hitsu. Det er jo kejserens hund, siger han. Den fornemmeste hund i hele landet. Hun spiser af sølvfadet, og hun undskyld, nej, der bliver både omkring på en håndbroderet silkepude, for ikke at få snavsede poter. Hver dag kommer hun i skumbad og bagefter børster de hunden hende i flere timer. Sikken et frygteligt hundeliv, siger Svante. Vi må skynde os til kejseren for at redde det lille stakkels liv. Den store kinesiske mur 7 kilometer, siger drengen. Svante så ser i kejserens palads. Svante nærmest flyver hen ad muren, der snor sig som en kæmpe slange. En kæmpe slange. Gennem landskabet. Ja. Det var så alt for i dag. Det var du god til. Du var? Jamen, jeg læser nu. Nu læser jeg. Er det din tur til at læse nu, Simon? Ja. Okay, så lad os høre, du kan læse. Kom så. Lad os høre, du kan læse. Så er det slut. Det var en kort historie. Simon, kig på mig. Det var en kort historie. Ja. Fjolle. Dut. Kan du se noget? Det må du ikke gøre. Kan du sige godnat? Godnat. Kan du sige godnat? Sig lige godnat. Hvad? Sig godnat. Jeg ved ikke, hvad du siger. Jeg sagde sig godnat. Okay, så skal du sige Okay, og så skal du sige godnat. Nej, det skal du ikke sige. Godt. Nu skal du. Fjolle. Så, nu skal I altså ind i seng i to. Hvor er det mærkeligt, hvad det er.
underligt. Lad det være med et underligt barn. Jeg gider, skal jeg klå på din næse? En klam unge mand. Jeg gider ikke klå op i jeres klamme næser. Gør det igen. Nej. Så, nu slukker jeg. 1, 2.